det her, det er sådan set også meget kreativt. Jo. Det er, vi går rundt, og så bygger vi, eller vi sætter pavilloner op, og så forklæder vi dem, sådan så de ligner noget specielt. Det vi er ved at bygge, det er et badetelt, og det går ikke så godt. Altså, jeg har ikke haft høje forventninger, så jeg har bare forventet, at det blev sjovt. Vi har allerede lavet nogle pavilloner. Vi har lavet et hospitalstelt, og så har vi også lavet et skriftestolstelt. Så kan man bare åbne sig fuldt ud. Man kan også bare bede om en juice, hvis det er det, man vil have. Lave nogle lamper. Nogen, der vil lave en lampe. De er også samtidig sociale på den måde, at der er flere mennesker, der kan bruge dem. Ikke? Den her biograf er blevet lavet for eksempel, fordi vi hørte, at der var nogle af de andre workshops, som gerne ville vise noget, og der er måske flere, der har noget på PowerPoint. Ikke? Vi forestiller os måske, at der kommer til at være et stort skilt, hvor man kan se programmet. Klokken det og det er der nogen fra Live Drawing, der viser, hvad de har lavet i går.